Hej alle sammen. Ja, det er så typisk, ikke? Så sidder jeg lige og optager en video, hvor jeg lige... en hel video, men så har jeg sat det forkerte codec på en DX, sorry. Så nu bliver jeg nødt til at køre den igen. Men jeg har spillet med mit dæk et stykke tid nu. Som I kan se, så er jeg kommet et par ranks op, kan man sige. Vandt også sidste game, så er jeg på en winning streak lige nu. Så nu håber jeg på, at jeg vinder. Det jeg så sagde om, det er, at jeg køber en ny softgun. Jeg har spillet lidt softgun, sådan lidt, ikke særlig lidt casual. Men jeg kommer til at spille noget mere sammen med mine venner. Så laver jeg nok også en unboxing, når den nye kommer. Men så tror jeg, at jeg køber et GoPro-kamera også, og så optager lidt lidt, hvor vi sidder og spiller soft, hvor vi løber rundt og spiller softgun. Det skal sgu nok blive grineren. Hvad skal vi se? Jeg smider bare dem alle sammen ud. Nå, det var ikke særlig godt der. Men det håber jeg, I også vil se. Det er så anden episode her af Hearthstone, jeg laver. Jeg tænker mig her i den nærmeste stykke tid, der jeg er i gang med at optage noget DayZ content sammen med en af mine venner. Gamle venner, som jeg har spillet DayZ med siden 2012, så det har været... Ja, siden begyndelsen. Vi spillede Arma 2 før det. Vi optager noget DayZ content. Det bliver nok, her i starten bliver det nok mest DayZ standalone. Da vi faktisk synes, at den er blevet ret fed nu. Der er kommet nogle bugfixes, der er kommet nogle nye våben. Der er kommet en masse nye fede items. Der er kommet et temperatursystem. Mappen er blevet opgraderet. Det er blevet smukt. Det er lækkert. Det er det, der er planen for den næste stykke tid. Jeg hader sådan der, men fuck hoveder, der ikke kan finde ud af at trække. Det er simpelthen, de spilder en tid, mand. Ja, kom i gang. Men det kan være, hun er FK. Det vil være smukt. Så bliver det en hurtig win. Forhåbentlig. Nu må vi se. Så kommer jeg i rank 15. Woo! Men jeg tror også, jeg kommer til at... Jeg kunne faktisk godt finde på at optage noget team ranked her senere i dag. Hvis altså noget, I gider se os. Og så ved jeg ikke... jeg kunne godt finde på, at jeg laver giveaway på det smite skin, jeg har fået i Loot Crate. Hvis nogen af jer, der spiller smite. I hvert fald så tror jeg, jeg streamer her lørdag, eller i morgen, enten i morgen eller lørdag. Og så kunne jeg i hvert fald på at lave giveaway med den. Da jeg ikke selv spiller smite. Så tænker jeg, så kan en af de dejlige mennesker få den i stedet for. Ja, det ser sgu ud som om, at hun er AFK. Hvilket jeg ikke er ked af, men altså... Jeg havde håbet på at få lidt lidt bedre kontakt. Nej, hun kom sgu tilbage. Hun er tilbage. It's time for a little blood. Okay. Jamen ja. Nu må vi så se, om hun er joinet for sent. Normalt så gemmer jeg min Stormforged Axe til at clear minions ud med. Det gør jeg også med min sidste charger, men fordi hun var FK, så troede jeg jo ligesom, at jeg godt kunne bruge af den. Kunne jeg så ikke. Ej, jeg kan meget bedre lige starte med The Coin. Fuck, lige The Coin. Nå. Så lad os se. Ja. Children GT. Det er sådan et stærkt kort, seriøst. Det er... fandme godt. En 4-5 for 4, man er. Det er smukt. Og så gør jeg næste rundt. Hvis jeg får en lightning bolt, og han ikke angriber min chillwind wedge i at se med den der harvest golem, så... okay. Så er det godt, jeg gør.
gjorde jeg ikke. Så spørgsmålet, hvad jeg så skal gøre, for jeg kan... Det tror jeg, jeg skal gøre. Hvor meget kan jeg få ind? 12 damage ind, det vil sige 8, det vil sige... Jeg tror, jeg silencer hans havskjold med Earth Shock. Og så tror jeg, spiller min Flame Tongue Totem, sådan så jeg kan... fyre ned på 12 HP. Ja, 8. 8 health. Det vil i hvert fald være... smukt. Ja. Han kører. Ops! Det her kan være rigtig, rigtig godt. Så meget håber jeg kan følge mig. Nu skal han fandme stramme op, hvis han vil vinde. Jeg tror, jeg har vundet den her. Og så lidt unfair, ikke? Ah, måske ikke alligevel. Og jeg er ikke noget dårligt kort at spille, men åh. Sådan. Nej, det gør jeg ikke. Men det er deres fine fisk, så gør jeg. Sådan der, så please give mig en tårn. Please give mig en tårn, please give mig en tårn. Ej, det er jeg kan bare ikke rigtig bruge den sådan noget på det her tidspunkt i spillet. Men ja. Ah, det er sådan et klam. Sådan et klam kort. Åh, endnu et klam kort med, altså. Jeg burde ikke snakke, jeg har fandme også klam kort i mit dæk. Smukt, man. Ah, hvor var det godt. Herregodt. Så hekser jeg hans, den der Jason Minions der, men så er det ikke nogen tårnt. Sådan død næste. Ja, det var faktisk helt fint. Så behøver jeg ikke at tænke på den. Ja, jeg skal da også til. Please give mig en dumme. Jeg tror sgu lige, at jeg har vundet den her. Nej. Den kunne så ikke det, jeg troede, den kunne. Det er også fint, mand. Jeg tror, det er sådan, der gør sådan der. Det ser fint. Fordi så skal jeg bare clear hans... Hvad er den her? Ocolite of Pain. Ej, det er fandme løgn. Kraft. Her har jeg mig. Ikke så smukt. Heller ikke særlig smukt. Please, man. Please. Gud, du kan lide mig. Nej, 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 nej. Åh, pjuha. Okay. Ja. Smukt. Yes! Jeg vandt, jeg godt lige at være lidt flabet. Nå, men det var så det game. Tak fordi I så med. Håber I så med igen næste gang.